Nej, du... Prøv lige vent, vi laver lige film færdig. Du kun tage 17 sekunder. Må jeg sætte den på nettet? Må jeg sætte den på nettet? Ja. Okay. Det var mavefrit. Ja. Undskyld, jeg filmer dig, Niki. Og så har vi Niki. Kom så, Niki. Slår du dig? Hold lige lidt i min film til Jakob. Kom så, Niki! Her går svømmelærerne efter noget, der ikke kan en skid. Skal du ikke i vandet? Så har vi også der. Nej, det ved jeg ikke. Bare roligt, sætter den hoved på, står du taber. Og du kan ikke finde ud af det.